Hej og velkommen til. Mit navn er Sebastian, og jeg er den ene halvdel af den voksne besætning her på Aviva. Her i vinterperioden der er det primært mig, der går og arbejder på Aviva, og lige pt. Der går jeg og prøver at gøre hende klar til sæsonstart. Det her afsnit det kommer til at være lidt af stillbilleder og lidt film, og grunden til det er, at da vi satte telt op på Aviva, der pådrog jeg mig en hjernerystelse, da jeg slog hovedet ind i den her pind. Derfor så fik jeg ikke filmet de ting, jeg gerne ville have filmet, mens jeg lagde EasyTeak-dørken her i salonen. I dagens afsnit, der vil jeg tage jer med igennem de overvejelser, jeg gjorde mig, inden jeg valgte EasyTeak'en frem for de andre produkter, der er på markedet. Jeg vil vise jer de processer, jeg var igennem i forhold til at forberede dørken til at få EasyTeak på, og det at lægge EasyTeak'en, og så selvfølgelig også det endelige resultat. Som I kan se, så trængte dørken virkelig til at blive skiftet. Det første, der skulle gøres, var, at sumpen den skulle tømmes under dørken. Grunden til, at vi ikke valgte et andet produkt end EasyTeak, det var, da vi først fandt ud af, at vi havde brug for en ny dørk, så begyndte jeg at sidde og kigge lidt på nettet, hvad der var af alternativer. Skulle vi have en gammel dørkplade tilbage, som den, der var i forvejen. Det problem, der var der, det var, at når der trænger vand ind i balladen, og det gør der nogle gange, fordi vi har gennemgået en masse, så lagde det sig langs dørkpladen, der hvor salonen begynder at hælde lidt opad mod køjerne. Og hvis det så, som det i det her tilfælde var, ikke var tæt nok, så begyndte vandet at sive ind under dørkpladen, og det er det, der er sket her, sådan, så der er kommet råd under dørken. Og det vil jeg gerne undgå, så vil jeg gerne have et nyt dørk. En ny dørk, der gik helt op til køjerne, så der var mindre chance for, at der kunne stå vand og stå og sive ned under. Så kiggede på forskellige produkter, der var af syntetisk teak, for jeg synes, det er et super lækkert produkt at have. Jeg synes, det ser godt ud i båden, for vi kunne også bare valgt at gå med glasfibergulvet. Og så sad jeg og kiggede lidt, og der var noget syntetisk skumteak. Det så sådan lidt billigt ud, og da jeg så det så i virkeligheden også, så virkede det bare meget discountagtigt og meget billigt, og det gad jeg egentlig ikke at have, fordi jeg ville ikke blive glad for det i længden. Og så er der Flexiteak og EasyTeak, som der er samme firma. EasyTeak gør det selv udgaven af Flexiteak, og det er dansk produceret, så i de her coronatider så var jeg sikker på, at jeg kunne få det. Og jeg kunne købe det her i der lokale byggemarked der. Så det var nemt at komme til. Jeg var også ved at gå med et andet firma, der ligger i Kroatien, men der var jeg lidt bange for leverancer og hvordan det kunne komme ind, og i forhold til eventuelt told. Så de overvejelser gjorde jeg mig, inden jeg valgte at gå med EasyTeak. Og det er grunden til, at jeg er gået med EasyTeak. Da vi så også gik rundt på havnene her i sommer, da vi fandt ud af, at vi skulle have en ny dørk, så kunne man helt lade være med at gå og kigge på de dæk, hvor der var EasyTeak, og føle lidt på det. Det var super lækkert. Så det var egentlig grunden til, at vi endte med at gå med EasyTeak. Dørkpladen den kom af, og det bliver hurtigt klart for os, hvorfor det var, at dørken den gav efter. Der var blevet lagt en krydsfinær og stiver hen over sumpen, som der ikke var blevet silet med epoxy, og derfor var den nu gennemtaget af råd. Når du skal lægge EasyTeak-dørken, så skal du selvfølgelig bruge EasyTeak'en selv. Så skal du bruge noget til at lave skabelon af. Jeg valgte at bruge afdækningspap. Så skal du bruge en hobbykniv. Du skal bruge noget malertape til at holde skabelonen fast med, men også når du skal til at lime EasyTeak-stykkerne sammen, og der skal du bruge det her lim. Det lugter lidt af modelflyslim. Så når vi er klar til at lægge selve EasyTeak'en på, så valgte jeg at gå med anden generations adhesive-sealeren fra EasyTeak selv, som de anbefaler. En plastik tandspatel, sådan så du også kan tage sealermassen af, og du kan få den spredt ud. Og så skal du bruge noget sandpapir. Herefter blev underlaget forberedt, de gamle skruehuller blev fyldt ud med epoxy, og derefter slebet og tages med citronen. Som skabelon brugte jeg afdækningspap, så jeg kunne tage med ind og skære EasyTeak'en til i de rette længder, inden de skulle limes sammen. Da limen var tør, kom dørken med ud på Aviva og blev rettet til, så den kunne ligge helt tæt. Så blev den limet fast, og alle luftlommer blev rullet ud med en vinflaske. Efterfølgende blev der lagt nål og kanten rundt, så der ikke kan trænge vand under dørken. Et lille tip: husk at dække af på dørken og på kanten, som stod op til dørken, for ikke at få nålmasse alle steder. Det lærte jeg desværre på den hårde måde, som du kan se her senere.
har du så det endelige resultat. Dørkbeslagene, som du ser på dørken, er Evivas gamle beslag, som der er blevet shined op, inden de er blevet lagt i igen. Tak fordi du så med, og hvis du synes om videoen, så smid et like og gerne en kommentar.